I dette program skal vi følge op på nogle af de spørgsmål, der kommer fra jer derude, vedrørende vores tur til USA. Fordi på tirsdag, der flyver vi afsted til Baltimore, og nogle ganske få dage efter, så skulle vores 77'er gerne komme i land med færgen lige præcis i Baltimore. Som sagt, så var jeg jo i Hamborg for nogle ganske få uger siden med vores 77'er for at aflevere den på kajen dernede. Jeg fik demonteret vores elstakit forrest og monteret nogle bjergningsøjer i køretøjet, så den kunne blive spændt ordentligt fast til turen over Atlanten. Og lige præcis her kommer vi ind på det første spørgsmål, der er kommet fra jer derude. Hvordan får man sin lastbil med til USA, og hvad kræver det? Processen er faktisk ret enkelt, selvom det kræver en del papirarbejde alt det her. Man kontakter en af de speditører, der er vant til at transportere køretøjer mellem USA og Europa. Og typisk dem, jeg bruger, er dem, der er vant til at håndtere autocamper, fordi de ved, hvad det kræver at få et køretøj ind til privat brug til USA. Da de fleste af de her transporter sker fra Hamborg eller Bremerhaven, har jeg valgt en tysk speditør. Og de sender så alle de papirer, der kræver, og jeg lover jer, det er rigtig mange formularer, der skal udfyldes. Fordi der skal en forsikring på køretøjet på færgen, man skal have en forsikring på køretøjet i USA, man skal have en indførselstilladelse til køretøjet, der skal udfyldes nogle papirer vedrørende miljøkrav på køretøjet i USA, og alle dem udfylder man så hjemme og sender retur til speditøren. Så frem det køretøj, man indfører til USA, skal bruges til non-commercial kørsel, det vil sige, at man ikke kører for andenmandsregning eller vognmandskørsel i USA, så får man lov til at indføre sit køretøj i op til 12 måneder. Dog er det meget vigtigt, at man tegner en amerikansk forsikring på køretøjet i den her periode, fordi den forsikring, man har hjemme i Europa, den gælder ikke i USA. Jeg synes dog, det er en smule komisk, at du kan indføre dit køretøj for 12 måneder til feriebrug, men du som turist må maks være i USA i 3 måneder. Og ja, det er pisse dyrt at få sin lastbil med færgen til USA, og dieseltillægget nu her med de stigende dieselpriser alene er 30%. Næste spørgsmål er, hvilke forberedelser har I gjort vedrørende køretøjet til den her tur? Som nævnt i det sidste program har vi jo hævet køjen ud og sat 2 ekstra stole ind i 77'eren og fået dem her godkendt af synsmanden, så vi lovligt kan køre i den her bil med 4 personer. Derudover så har jeg fået bilen tjekket godt igennem hos mit Scania serviceværksted, og nej, der var intet at komme efter. Jeg ligger jo og kører rigtig meget nordpå med min 77, og deroppe der ligger der rent faktisk stadigvæk sne lige nu, så jeg har faktisk stadigvæk vinterdæk på min 77. Dem skal vi have hævet af og sat nogle rigtig gode sommerdæk på, fordi vi kan ikke ligge og køre med vinterdæk tværs gennem USA, når der for eksempel i Nevada og nogle af de andre ørkener, vi skal igennem, er langt over 40 grader. Så et hurtigt smut forbi Ronny i Tavlov, som i rekordfart får skiftet vinterdækkene ud med nogle gode sommerdæk. Det vågne øje bemærker helt sikkert, at jeg igen får sand i mine dæk. Og grunden til det her er ganske simpelt. Jeg har altid haft det, og jeg har gode erfaringer med det her. Man sparer vægtklodserne på alufælgerne, og derudover så er det jo selvnivellerende eller selvafbalancerende, uanset hvordan du slider din dæk derude, så man altid har dæk, der er top afbalanceret, når man ligger og kører derude. Og lige præcis det, synes jeg, er pisse smart. Tusind tak til drengene fra Tavlov. Vi skal videre. Vi skal mod Padborg. Vi skal ned og sætte lidt folie på containeren, så amerikanerne kan se, hvor vi kommer fra, og ikke mindst, hvor vi skal hen. Hvis ikke vores 77'er alene kan skabe nok opmærksomhed derude, når vi møder andre chauffører langs vejen, så håber jeg da, at skrifttrækket i det mindste kan gøre opmærksom på, at vi ikke er from the States, og vi måske kan falde i snak med nogle af de lokale chauffører og lave nogle rigtig fede udsendelser omkring det til jer derude. Vi starter jo selvfølgelig herhjemme i Södertälje, hvor vi bor.
smutter så til Los Angeles og så direkte videre til Almere Lastbil i Jönköping, som er Nordens allerstørste lastbilmesse, som er den 24. til den 27. august. Og jeg håber, at I kommer forbi og hilser på os, når vi er kommet direkte hjem fra USA. Så var der nogen, der spurgte ind til musikanlægget, som vi fik monteret under opbygningen af 77'eren. Har du hævet det ud af din bil nu, hvor køjen er røget ud? Og hvad skete der egentlig med justeringen af det her anlæg? Nej, det er ikke røget ud. Og som jeg nævnte under opbygningen af 77'eren, har jeg jo fået eftermonteret en Scania Deluxe soundpakke, som omdanner førerhuset til det rene operahus. Det kan være sindssygt svært for mig at forklare jer her, der måske ser den her film på en iPhone, hvor god den her lyd den rent faktisk er. Men tro mig, det her det er outstanding. Og alle de folk, der har været oppe i min hytte for at få lov til at prøve at høre det i bilen, de er helt solgt. Og det er jeg for resten også. Og grunden til, at niveauet på det her anlæg det er så højt, det er selvfølgelig kvaliteten på højtaleren, forstærkeren og hele sammensætningen, men også, at det her det bliver afstemt efter dine ønsker. Og lige præcis den justering, den fik jeg foretaget igen, nu hvor køjen den er ude, fordi det ændrede selvfølgelig på lydbilledet. Ja, det er lidt ligesom at justere motorens tænding, så det er lidt det samme. Det sker ved, at Thomas han sætter en mikrofon præcis der, hvor du som chauffør ønsker, at lyden skal centreres. Og så afstemmer man sammen med Thomas ønsket om høj- og lavtoner i forhold til de krav, du selv måtte have. Men jeg har overladt det her fuldstændig til Thomas, fordi han ved meget bedre, hvordan mit favoritnummer for Dire Straits skal lyde på de her højtaler. Og det nummer finder I selvfølgelig på min Spotify playlist Maxton Greatest Trucker Hits The Classic Edition på Spotify. Og husk nu, hvis I vil vide mere om alle de kring, jeg har fået monteret i min bil, om det er det her anlæg, jeg lige har snakket om, sæderne, min bagkofanger, som jeg fik lavet, V8-logo med lys i, så tag fat i din lokale Scania-forhandler, fordi han ved præcis, hvad det er, jeg har fået monteret på min bil. Spørgsmål nummer 4. Hvad gør I med fartskriveren og fartbegrænseren nu, hvor I skal køre i USA? Da vi jo kører uden for EU og rent faktisk kører som autocamper over there, så kan vi godt køre uden registrering i vores fartskriver, altså på out. Og rent faktisk, så må vi også køre efter de amerikanske fartbegrænsninger, der er, som rent faktisk er noget højere end det, vi må herhjemme. Jeg vælger dog at gøre det, amerikanerne gør. De udfylder en slags logbog, som er en papir håndskreven bog, hvor man skriver i, hvornår man starter og slutter, bare for en god ordens skyld. Fordi for det første har de nogle flere timer, rådighedstimer, de må køre i til daglig, og så undgår vi bøvl og ballade, når vi nu skulle blive stoppet, og der står en amerikansk politimand, der ikke lige ved, hvilke regler vi skal køre under. Fartmæssigt gør jeg dog det, at jeg holder mig til de 90 km i timen, som vi gør herhjemme, fordi jeg ser ikke noget behov for at ligge og drøne derude med 110 km i timen, som man må i nogle stater, eller endda 130, tror jeg det var i Texas. Så holder jeg mig til de her 90 km i timen, for det første har vi ikke så sindssygt travlt, og for det andet er dieselpriserne i USA lige nu på samme niveau, som de er hjemme i Danmark. Hvad var der ellers af spørgsmål? Ja, Carl Martin fra Sønderjylland, spørgsmål nummer 5, spørger, skal I have jeres trailer med til USA, eller kører I kun med trækkeren? Ja da, jeg har valgt at tage maskintraileren med ramper på, og sat vores boligcontainer op på Svanehalsen og ned bagpå. Der står faktisk vores Land Rover Discovery, som vi kan bruge, når vi skal ud og se nationalparkerne eller andre steder, ned på stranden eller noget, hvor vi ikke kan køre med lastbilen. Så tager vi vores Land Rover og tager os en lille smuttur. Jeg ved godt, det virker noget luksuriøst at slæve sin bil med derover, men rent faktisk, så koster det kun 150 euro at få sin bil med derover, fordi man betaler længde gange bredde gange højde for sit køretøj på færgen, og at tage bilen med, det fylder ikke mere på færgen, end hvis bilen ikke var med. Og derfor har jeg valgt at tage bilen med bag på vores maskintrailer. Er du klar til at følge med os til USA nu, så bliv hængende her på kanalen, like og subscribe, og skulle du være i USA i juni eller juli, så kan det være, at vi blinkes ved derude. Ha' det godt så længe. Vi snakkes ved. Møgne.